Og så vil jeg også lidt høre om jeres ritualer. Jeg har haft en tatovør, der fortalte mig, at han var med ude på jeres tur på et tidspunkt. Nå, er du blevet tatoveret af Fisse Claus? Ikke Fisse Claus, ja. Han hedder Daniel. Daniel, ja, den kompagnon, ja. Ja, han var blevet tatoveret, han fortalte sådan noget med, at I tog tøser med op på scenen, og så havde I sådan en tynde med rødvin, og, ja, og døbte dem i det. Og så så jeg også i de dokumentarer, jeg har set, at I har sådan en pavepræst med ind, ja, og så skulle I sådan døbes i alkohol og sådan noget. Ja, ja. Hvorfor laver alle de ritualer? Hvad går det ud på? Det er bare en svag ting, der i virkeligheden opstår undervejs i turen. Ja. Den der med bispen der, biskoppen, det startede, det var fordi Andreas og Peter, de holdt morgengudstjeneste på et hotelværelse en dag kl. 10 om morgenen. Ja. Så ringede kirkeklokkerne, og så stod de ude på altanen og havde Lambrusco gudstjeneste. Og så vi var stået op, du var sådan, okay, sygt, skal vi i gang med at drikke Lambrusco nu? Okay, så er der gudstjeneste, så må vi jo drikke aldervin, ikke? Ja. Det er jo Jesu Kristi blod, så det må vi gøre. Og så fandt vi ud af, hallo, ham Peter der, han var ikke med på scenen, han var bare en af vores venner. Han skulle op på scenen og være præst. Ja. Han skulle da være biskop. Altså, og så kom han op, og vi spillede Viborg samme aften. Ja. Og så kom han op på scenen, så vi samlede nogle kirkeklokker, og så holdt vi gudstjeneste. Ja, ja, og det er mega fedt. Senere, så, ja, det blev så et ritual, at vi skulle det. Ja, og så senere, så er det bare blevet vildere, og så er der andre ting, jeg har fundet på med, for eksempel det med at tage en tøs op på scenen og døbe i rødvin. Så var det døbefonden, ja. Ja. Det var også lidt, så spillede vi 100% Jesus bagefter. Ja. Det var ikke kun piger, der var, altså der var også en dreng, der hed Asmus faktisk, som rappede. Okay. Lige pludselig rappede han hele 100% Jesus, tog en mikrofon, rappede han på Langelandsfestival. Ja. Okay, sygt nok, det var fedt det der. Folk gik totalt amok over det. Ja. Hvordan er det følelsen, sådan, når du sidder på scenen, eller står på scenen, ikke sidder, men står på scenen, og folk de ligesom har den der fest, og I bare kan mærke, at folk de har det så fedt, og de bare råber suspekt. Og hvordan føles det? Altså, det kunne jeg sindssygt godt tænke mig at vide. Det føles rart. Ja. Det er godt. Føles det stadig på samme måde som første gang, jeg gjorde det? Ja. Det giver stadig det samme sus. Det er bedre nu, fordi jeg er ikke så nervøs, altså, som jeg var til at starte med. Okay, du var nervøs i starten? Ja, man skal lige vende sig til det der med at stå på. Også fordi nu har jeg sådan, nu har vi et bagkatalog af nogle numre, hvor jeg tænker, okay, det er godt, når Kendrick Lamar bruger et beat. Ja. Eller Schoolboy Q, eller sådan nogle store amerikanske rappere, bruger nogle af vores beats, eller det er godt, når vi, du ved, laver Gonzo, eller nogle andre ting, og folk synger med, og sådan noget. Så jeg er ligesom blevet bekræftet i, okay, det er fedt, vi har fede numre, vi kan godt holde en fest, vi skal ikke stå med den der. Har de brugt jeres beats? Ja. Ej, hvor sindssygt, det vidste jeg faktisk overhovedet, ikke? Hvordan fungerer det så, at de får adgang til jeres beats? Har de bare skrevet til, eller deres pladeselskab? Det var en manager, vi havde, en af Miki, som vi havde i Los Angeles, som havde beatet til Helt Alene. Ja. Den med Tim Dickov, der hedder Helt Alene. Og så havde Kendrick Lamar været i studiet hos dem og lavet noget over det beat. Og den var så gået hele vejen igennem alle de der forskellige, man har ligesom sådan nogle, hvor man sorterer fra, altså sådan nogle, sorterer nummer fra. Og det var gået igennem alle de der forskellige gatekeepers, og var gået med helt til at komme på det album, som hedder Good Kid, Mad City. Ja. Så vi har faktisk været nomineret til en Grammy for det. Hold om. Ja. Ej, det er sgu da stort. Vi var i LA til Grammy Awards for det lort. Ja. Det var ret vildt, ja. Ja, det var en fed oplevelse. Ja. Altså også med alt det, du har vokset op med, dem, du har set op til, ikke? Ja. Og så lige pludselig selv kom til USA og stod der, ikke? Ja. Det skulle være vildt. Det var ret sindssygt, ja. Jeg kommer også til at tænke på, nu hvor du sagde, at I først fik et gennembrud i 2007. Mm. Der er jo en sang, som jeg mener, der har fået gennembrud lidt før, og det er jo Kinkyfætter. Ja. Hvordan opstod den, og hvorfor tror du, den er blevet så populær? Men det sjove med Kinkyfætter er, at den har jo stadigvæk ikke fået det gennembrud, som alle andre siger, et gennembrud, altså det gennembrud, vi fik med Proletar, det der kommercielle gennembrud, jeg snakkede om før, den har altid været, altså den ligger jo, jeg ved ikke, hvad den ligger, nummer 10 eller sådan noget på Ingen Slukkede Stars, der har aldrig været en single. Nej. Det har bare været en sang på en plade, som kunne noget fuldstændig magisk. Ja, og hvad tror du, den kan? Altså hvad tror du, der gør, at jeg det? Jeg tror bare, at det, er det fordi, det er så stygt, eller? Ja, men jeg tror bare, det er den der ild, det er den der sådan helt umiddelbare, liderlige ild, som alle mennesker, altså drivet alle mennesker har inde i kroppen, så alle kan relatere til den der ild. Ja.
Og så tror jeg bare, det er lyden af det, og det er beskrivelsen af det, ja, som går hånd i hånd. Altså fordi at ellers så var den jo stoppet med at være populær en eller anden gang. Altså den er 20 år gammel i år. Ja, er det vildt? Ja. Ja, den er fra 2003. Ja. Ja, det er sindssygt. Og det er også, altså det er jo sjovt, for vi er jo alle sammen, vi er alle sammen sådan nogle seksuelle væsener, og det går okay. Helt bag til, nu er jeg sådan nørd, der kigger lidt med pyramider og Egypten, og de var, okay, de lavede seksuelle malerier for, ja, 2000, ja, år før kristelig fødsel, ja, ikke? Så det er bevist, at vi mennesker, vi er bare seksuelle væsener, ikke? Så det er jo den måde, vi har formået at hvad hedder det, fødes rundt omkring på jorden med og ja, nærmest overbefolke, ja, hinanden. Det er simpelthen, fordi vi knipper for meget. Ja. Ja. Ja, hvordan har det... Så er det også sådan lidt, du ved, der er alt den her kultur lige nu, du ved, woke, cancel, ja. Ja. Me too og al den her kultur, mm, altså, hvordan er det i dag nu? Altså, føler du, at du skal begrænse dig selv en lille smule med det, I laver på grund af det? Det synes jeg er et godt spørgsmål. Ja. Nej, det føler jeg ikke, at vi skal. Fordi hvis jeg skal begrænse mig, så jeg tror ikke, man skal begrænse kunst. Mm. Jeg tror ikke, du skal begrænse det menneskelige umiddelbare udtryk. Det, ja, det vil jeg blive ked af, hvis man skulle begrænse. Men synes du, det er så... Man behøver ikke at komme til vores udstilling, hvis du forstår, hvad jeg mener. Nej. Altså, man behøver ikke at komme til vores koncert, man behøver, nej, ikke at sætte vores nummer på, og det er helt i orden, hvis man synes, det er noget lort. Ja. Det må man gerne synes. Ja. Det var bare om den her kultur, om du synes, det var blevet for meget, fordi jeg har sådan lidt en fornemmelse af, at folk, de tør ikke sige, nej, rigtigt, hvad de mener længere, eller tænker. Det er bare en revolution, ligesom alle mulige, ja, andre revolutioner, der har været. Det er, ja, unge, der gør oprør mod de gamle. Eller, ja, og det skal til for, at altså, vi udvikler os ikke, hvis ikke der kommer en modreaktion til den reaktion, der har været. Og på et tidspunkt, ja, så kommer der en modreaktion til den anden reaktion. Ja. Og sådan vil det altid være. Sådan har det, ja, også været før. Altså, ja, sådan er hele mennesken jo er. Der skal være to. Sådan har det altid været. Negativ og plus, ja, ikke? Altså. Ja. Så det var mors forældre gjorde oprør mod sådan noget kedeligt og konformt familiekultur. Og det var et oprør mod en yderst usikker opvækst under krig og sådan noget. Så, ja, altså, så 30'erne og 40'erne førte 50'erne med sig. Det var der nogen, der tænkte, hold da kæft, mand. Det er virkelig noget kedeligt kasse, halløj, I er i. Vi bryder ud og flipper og vilde, og så videre, og så videre, og så videre. Ja. Så jeg synes bare, det er fedt. Altså, ja. Jeg ville blive ked af det, hvis unge ikke gjorde oprør på en eller anden måde. Så ville jeg blive ked af det. Jeg hylder det. Ja. Altså, det er fint. Ja. Og man kan også bare lade være med at suge med på oprøret, hvis det ikke er det oprør, man, ja, man har. Men alle unge mennesker skal have et oprør mod deres forældre. Ja, det synes du, det er vigtigt. Super vigtigt. Ja. For at de finder sig selv og finder ud af, hvad de vil gå med til, ja, og hvad de ikke vil gå med til. Det handler om at finde sin egen identitet, ikke? Og det er mega vigtigt. We'll be right back.